Det var something. What did I just say? Nej, jeg har ikke sagt noget. Altså hele tiden de der... Hey, Ben, skal vi ikke lige snakke sammen på et tidspunkt? Nej! Nå. Jo, men kan vi godt, kan ikke køre med? Bare tag lort og lægge det på jorden. Vi skulle i hovedet af en af dem. Kan man ikke smadre tage craten? Ja, frøen. Nej. Ja, det er fint nok. Ben, du kan bare komme med mig. Okay, hvad er det på? Finde et nyt sted. Altså sandkasserne, så må de jo have et andet hus i nærheden. Jeg taber lige... Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror slet ikke, de har våben. Sådan, Hvor fuck er min bil hen? Jeg har ikke noget på mig, det hele den holder de her, der hvor du holdt den. Nå ja. Men da, i det mindste så fik vi den derop, kan man sige. Er du sikker? Fordi jeg gider ikke sætte ind i den fucking... Wow, røg jeg lige det andet passenger? Ja, jeg gjorde. Det ikke, han der betalt for at slå op der med Convoy. Jeg ved ikke, om han gør det. Vil du der? Med mig? De kunne godt have en af de der 2 små hus, der var der. Jeg tror ikke, de har andre. Nogen, der gider smide en 10 SIP. Det gør jeg. Nej, send den... Nej, jeg gider ikke kigge ham. Han er ny spiller, så lad os bare lade. Hvem? Let's motherfucking Ham der go. der. Motherfucking yo. Let's motherfucking go. Go. Kontrol dem. Jeg tror... Siger du? Drenge, er det her, der ligger ude ved motorvejen eller ude ved lufthavnen? Jeg spørger, om du er så stille. Nå, jeg tager lige mit våben i back. SMS'er det? Det var godt, du sagde det. Jeg har ikke sagt noget langt. Det er bare meget vigtigt, at der var lige en ambulance, de kørte ind i hinanden, og så ja. Så længe man sombroer lidt, så kan man sombro meget. Nå, skal vi op og købe nogle nye masker, eller hvad? Ja. Ej, jeg synes, den er fed nok. Jeg kan godt overveje bare at beholde den. Kan man ikke mere? Kan du ikke købe de der masker? Jo. Det er jeg ret sikker på, man kan. Du kan købe min normale tøjbutik. Jeg tror, det er dig. Det er jo sødt, det du har skrevet. Drenge, vi tager dem der. Han kørte midt i min fucking vejbane. Det er jeg ked af, Er der nogen, der er død? Men jeg har sagt, jeg kan ikke lade kærlighed indblande. Men er det lige, kører vi lige til... Er I alle sammen døde, drenge? Min Raven, så eller hvad? Skal vi bare holde op, du har rigtig mange biler. Jeg er ked af, at du har det sådan. De kom op. Nej, det havde jeg ikke. Jeg er på rød, Silas. Jeg kan bare hellere være ærlig. Hallo. Altså, Nu må jeg lige snakke med dig først. Hallo? Ja? Her? Må jeg lige snakke? Prøv at se, det der sker, ikke? Det er, at jeg kommer kørende. Jamen, jeg kommer, jeg skal bare lige redde nogle andre, så kommer jeg med det samme, alt hvad jeg kan. Ja, men du tager bare den her. Det er fordi, at de andre, mine passagerer, de sad med sikkerhedssele på. Det gjorde de andre ikke, og jeg har bare hævet dem ud for dig. Jeg tror ikke, de andre, de overlever. Det er selvfølgelig op til dig at vurdere. Men altså, det var et meget crash. Altså et virkelig stort crash. Og den eneste grund til, at det var fordi, at de kørte op i min bagdæk, eller bagend. Det var derfor, at der ikke... Og det er godt, jeg er en rigtig dygtig. Warrior Cat! Ej, jeg tror ikke, de andre, de kan komme op. Men det er selvfølgelig op til dig at vurdere. bro! Ja, det er det nemlig. Der er ingen, der gider erklære folk døde i dag, fordi medics, de bare er money horse. Der står jo nu faktisk, vi skal jo faktisk følge det, der står i vores nøgbog jo. Det er jo, hvis de laver selvmord. Der stødes. Jamen, det er jo ikke kun der, de dør. Altså, det er jo dog... Altså, så blev røvsygt på medics, så det eneste, de skal, det er live folk op, medmindre de har lavet selv. How old are you, my Ja, jamen, det er bare der står i håndbogen jo. Altså. Jo, men du må jo godt erklære den. Så pilles lortebilen opland. Ikonet i chatten. Kan du lige repair den? Jeg har ikke noget toolkit. The one and only Diamond. Jeg siger bare, at der stødes havde jeg været medic, så havde jeg erklæret mange flere døde. Nå jo, men det er bare svært at komme ud til gerning. Den er sprunget, Lem! Den er sprunget. Vi skal holde banken. Det mener du kraftedeme ikke seriøst, eller? Jo. Jeg skal have... Nej, jeg tænker... Jeg skal have erstatning. Indpagt det, Frederik. Skynd dig, Frederik. Something. Ja, altså. Indpagt Den er det. sprunget. Ja, 10. Jeg skal have fucking erstatning. Jamen, jeg skynder mig, men der ligger altså fucking sådan 6 mennesker døde. Jeg har behov for hjælp på arbejde, Frederik, så skal jeg nok komme. Jamen, jeg skal nok Der sprang også lidt. Jeg er da pisselig glad. Jeg skal have erstatning for min fucking bil. Der ligger